Velkommen til Det Kan Noget podcasten. Podcasten, hvor vi tager troen seriøst, men ikke altid os selv. Jeg er jeres vært Natalia, og velkommen til Det Kan Noget fam. Det er simpelthen gået for mig, at når jeg gør den her intro alene, så er der ikke nogen, der griner. Så jeg håber, at der er en derude, der sidder og griner og tænker, så ikke en mægtig god intro, hun har. Jeg ved ikke, hvorfor det skulle sige sådan. Men velkommen til en ny episode af Det Kan Noget podcasten. I dag så skal vi snakke om relation med Jesus, og vi gør det simpelthen alene igen. Jeg vil gerne give en lille forklaring på, hvorfor vi er alene igen. Og det er simpelthen, der er mange årsager til det, og jeg kommer ikke til at give dem alle. Men en af årsagerne er, at jeg har i lang tid haft set, med mindre at det har været et emne, jeg virkelig har haft på hjerte, som stilhed. Og sådan noget, så har jeg nogle gange set de her soloepisoder som lidt et tab. Sådan, okay, men vi lavede bare en episode med os selv. Og det er jo løgn. Det ved jeg er en stor løgn, at det ikke sådan, jeg skal se det. Men det er simpelthen bare lige for at være ærlig med jer, at det har jeg virkelig haft set som et tab. Så derfor prøver jeg lige at udfordre mig selv til ikke at se det som et tab, men i det hele taget bare se det som, at det er bare mig, der sidder og snakker med jer om Jesus. Og det elsker jeg. Så, I kommer nok til at se mere af mig, bare alene, fordi at jeg vil simpelthen gerne lige vende den her idé om, at det er tab, og i det hele taget bare, jeg havde virkelig også oplevelsen af Gud, om det sådan, jeg har lært dig så meget, hvorfor deler du ikke ud af det? Det er ikke fordi, at der ikke er meget mere, jeg kan lære, det er ikke fordi, jeg ikke lærer meget lige nu også, men, og der er en årsag til, at Gud har velsignet mig med den her podcast, skal jeg huske, at jeg elsker at dele og at have gæster. Elsker jeg. Men at elske lige så meget bare at sidde her med jer. Så det er simpelthen en af årsagerne, hvis jeg lige er ærlig med jer. Der er andre årsager, men det er ligesom hovedårsagen til det. Så, derfor er det bare os i dag igen. Og det bliver det nok også i næste uge. Og så kommer der en gæst, og så ved jeg ikke, hvad der skal ske efter det. Men det finder vi ud af sammen. Men vi skal snakke om relation med Jesus, og inden vi gør det, så har jeg et nyt spørgsmål. Jeg har været nødt til at tænke i... jeg kan ikke love, at jeg ikke nyser. Måske hvis jeg lige... Giv mig lige 2 sekunder, guys. Okay. Måske nyser jeg lige. Hvem ved? Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg lige pludselig skulle nyse voldsomt. Men jeg har ikke gjort det endnu. Nå. Men jeg har tænkt lidt over, hvad for en slags spørgsmål, jeg skulle stille mig selv, fordi nu har jeg lavet nok soloepisoder til, at jeg ikke helt har flere spørgsmål. Det tror jeg, jeg gjorde for noget tid siden. Men hvis jeg skulle bytte liv med en bibelsk karakter, hvem vil jeg så bytte liv med? Jeg tror, der er mange. Det er der med alle, men der er mange svar på den her. Og har jeg det korrekte? Det ved jeg simpelthen ikke. For jeg har mange. I kender mig, I ved, at jeg højst sandsynligt deler flere svar. Bare fordi, prøv at tænke selv, hvem vil du? Min umiddelbare, når jeg tænker først over det i hvert fald, vil være en af Jesu disciple, og gerne en af dem, der var tættest på Jesus. Ikke Jesus selv, fordi det vil jeg ikke kunne klare. Jeg skal ikke leve op til den standard, og det kan jeg ikke. Så det vil jeg ikke. Men Peter eller Johannes, kunne jeg egentlig godt se mig selv. Jamen, det ved jeg ikke, bare få lov til at observere Jesus, få lov til at være tæt ved Jesus, få lov til at høre nogle af de hemmeligheder, han deler med dem, og alt sådan noget. Det tror jeg vil være crazy. Så det tror jeg vil være helt klart en af mine svar. Sådan, let me be Johannes for a day, Peter for a day. Loki Maria Magdalene. Kunne også være fed. Nogen på Jesu tid, fordi det er en helt anden. Altså, der får du bare lov til at se Jesus face to face. Så kan du også svare, at du gerne ville have prøvet at være Moses på dagen, hvor han, eller på en af de dage, hvor han er oppe på bjerget, Sinais-bjerg, og er sammen med Gud. Det havde også været sindssygt, tror jeg. Eller Eva og Adam, da de går i Edens have, og de vitterligt får lov til at vandre med Jesus der. Og det tror jeg også kunne være for vildt. Jeg prøver at tænke på, om der er andre
sådan umiddelbare steder. Ej, det vil nok meget være sådan noget. Ja. Jeg har kun blevet en kop kaffe i dag, sorry. Nå, men det vil nok være nogle af de svar, tænker jeg. Men jeg tror, min umiddelbare vil være en af disciplene. Johannes eller Peter. Umiddelbart. Og hvorfor er det lige det her spørgsmål? Jeg dækker alle spørgsmål, som jeg har sagt nu, jeg tror 3 gange. Vi skal snakke om en relation med Jesus. Og hvis der er noget, det her spørgsmål det handler om, så er det, hvilken relation med Jesus kan du se nogle af de andre, de har. Eksempelvis, Peter var en af de disciple, Jesus elskede mest. Så den relation, han har med Jesus, vil jeg elske her. Det samme med Moses. I har hørt mig sige det mange gange. Moses, han blev begravet af Gud og gemt, fordi at det var Guds ven. Og det er jo mit mål for livet. At være så tæt med Gud, at han har helt lyst til at gemme mig for at holde mig for ham selv. Det lyder så cute. Så det er jo også en årsag til, at lige det her spørgsmål er valgt af alle spørgsmål. Men vi skal bevæge os ind i at snakke om relation med Jesus, og før vi gør det, er det så vigtigt at forstå, at Jesus vil have en relation med os. Og når jeg siger det, hvad mener jeg så? Jamen det er sjovt, fordi at det her emne, det er et emne, jeg fik her i det er lige meget for jer egentlig, hvornår jeg fik det. Men jeg fik det for ikke så lang tid siden. Og så var jeg bare sådan, Jesus, hvad skal vi snakke om relation med Jesus? Og det, der fyldte særligt i den uge, var, at jeg følte virkelig, at Gud havde kaldt mig tilbage til en anden slags relation med ham. Igen. Det sker ofte faktisk, det her. Jeg tror, han rebuker mig lidt, og det er skønt. I hvert fald, så har det været meget markant for mig, at det er vigtigt for os at få en forståelse af, at Jesus han gerne vil have en relation til os, hvordan en relation ser ud med Jesus. Og forstå de 2 elementer. Og når du læser Bibelen med synet af Guds karakter, Jesus karakter, så er det svært, virkelig svært, måske endda umuligt. Jeg tror, where there is a will, there is a way. Men det er at ikke læse, at Gud vil have en relation med os. Da jeg fik den her Bibel her, jeg købte, jeg kan ikke lige huske, hvad der skete, den her skønne Bibel, som jeg kun har på mine soloepisoder. Men der havde jeg oplevelsen af, at jeg måtte kun bruge 1 overstregningstus, og den overstregningstus skulle betyde noget. Det betyder ikke, at den eneste, jeg kommer til at bruge for evigt og altid i den Bibel, men bare, da jeg læste den cover to cover, at det var vigtigt, at jeg kun havde 1 overstregningstus. Og jeg har egentlig stadig kun 1. Nu har jeg læst den cover to cover. Men jeg vil gerne lige, der er lige nogle elementer, jeg har brug for dybere forståelse i, det tror jeg altid der er, men lige inden da jeg får en ekstra highlighter på. Men den highlighter, jeg har lige nu, det er hver gang jeg ser i Bibelen, og der er mange flere gange, end det jeg har highlightet, Gud udviser en form for karakter. Eller at der er en karakter, der bliver påtalt af andre. Eksempelvis når David i salmerne siger, du er god, du er trofast, din trofast varer til evig tid. Så det er jo Guds karakter. Han er trofast, og det er han til evig tid. Men også når det er, at jeg ser, at Gud, han udviser karakter over for andre. Hvad mener jeg med det? Jeg mener, at når det er, vi ser, at eksempelvis Edens have, at Gud, han går rundt, og han siger, Adam, hvor er du? Han ved meget godt, hvor Adam er. Han er Gud. Men han ønsker at høre det fra Adam. Han ønsker at skabe den relation. Han vandrer mellem dem, blandt dem, og ønsker i det hele taget bare at snakke med dem. Så hvad lærer jeg? Det jeg lærer, at Jesus han ønsker en relation, og han ønsker at høre tingene fra os. Så har vi også bare i det hele taget, når der står Gud talte, så vil det sige, at han har lyst til at tale til os. Han har lyst til at tale med os. Når der står, Gud, du hørte min bøn, står der rigtig mange gange i salmerne. Du hørte mit bøn, du hørte mit skrig, du hørte min sorg. Så vil det sige, at vi har ikke kun en Gud, der taler, men vi har en Gud, der lytter. Når der står Gud, du helbredte. Eller der er alle de her navne, man også har i Bibelen med Jehovah Rapha. Guden, der helbreder. Jireh, han er the provider. Og alle de her navne. Hver gang jeg har set dem, har jeg highlightet dem. Fordi hvis der er én ting, Gud han ønsker med os, så er det en relation. Han ønsker at høre, hvad vi har at sige. Ting, vi går igennem, ting, vi kæmper med. Men han ønsker også at tale liv og identitet ind over os. Han ønsker at have
kommunikation med os, en relation med os. Og det skal vi snakke mere om. Andre eksempler, jeg kan tænke på, det er, når vi læser salmerne, så læser vi virkelig, at David han har en relation med Jesus, med Gud. Jeg siger nok Jesus, fordi at, det er bare sådan, I am. Men at David har en relation med Jesus, hvor han deler basically alt. Hvis I er fastlytter, så har I hørt mig sige, at en af Davids nøgler, jeg har lagt mærke til i Davids liv, det er, at han priser Jesus på trods af alle omstændigheder, han står i, at blive forfulgt og blive alt muligt. Så priser han altid Jesus på trods af de følelser, vi læser, han har i salmerne. Men vi læser virkelig, at David han har en relation til Jesus, der er ufiltreret. Han fortæller alt. Alt sorg, alt glæde, alt taksigelse, alt misforståelse, der kan være. Og han fortæller det hele. Og hvad læser vi om Gud i det her? Vi læser, at Gud han hver gang omfavner ham. Med en forståelse, at han er Gud. Som når David han har en hel salme, eksempelvis salme 118, hvor der står, tak herre, for han er god. Hans trofasthed varer til evig tid. Og så kører han bare, Israel skal sige, hans trofasthed varer til evig tid. Aarons hus skal sige, hans trofasthed varer til evig tid. De, der frygter Herren, skal sige, hans trofasthed varer til evig tid. Så han har ligesom det der, de her momenter, hvor han lige bliver påmindet om, hvem det er. Gud er, og at det er det fokus, han har, trods alt det, han går igennem. Og vi hører omkring det her med, Gud, du hørte min bøn. Gud, du var der. Gud, du forvandlede min dans til sorg, står i salme 30. Du forvandlede min klage til dans, står der. Du tog min sørgedragt fra mig. Seriøst en af mine yndlingsvers i Bibelen. Du forvandlede min klage til dans. Jeg anbefaler at læse salme 30, hvor det står. Så ellers så har vi Moses, som I har hørt mig nævne nu. Moses havde en relation med Jesus. Jesus, han vil gerne snakke med ham, så han gør hele den her med tornebusken og vandrer med ham igennem Egypten og det hele. Vandrer i 40 år. Men vi læser, at Moses har en oprigtig relation til Jesus. Han får at vide hemmeligheder. Hvis du går tilbage, og du læser Mosebøgerne fra omkring 2. Mosebog og frem, der er også noget af det der Josefs historie, men jeg kan simpelthen ikke lige give jer de præcise, lige her i hvert fald lige nu, skriftstedet for Moses historie. Men i hvert fald fra 2. Mosebog og fremad, der skulle nok komme til Moses. Men vi læser, at Jesus han fortæller planer. Han fortæller hemmeligheder til Moses. Og det fortæller mig igen, at når det er, at vi bruger tid med Jesus, når det er, at vi sidder ved hans fødder, at så afslører han hans hemmeligheder for os. Han deler hans planer med os, fordi han ønsker en relation med os. Men det er jo svært at fortælle hemmeligheder til en, der ikke prioriterer dig. Hvis jeg har en veninde, eller en ven, eller whatever, og de gerne vil have ting at vide om mig, så er de jo nødt til at søge mig, for at få de informationer. Ikke informationer, men for at vide det om mig, som de ønsker at få at vide. Hvis de kan mærke på mig, at jeg har det godt, eller jeg kæmper, så er man jo nødt til at søge min opmærksomhed, stille spørgsmål, lytte, for at man kan få de svar, man har lyst til. Så jeg tror faktisk, at vi som kristne, og i hele taget som mennesker, skal blive bedre til hele den her del med at spørge og lytte, fordi det er kernedelen, hvis du spørger mig, og det mener jeg oprigtigt der, af relation. Og stille spørgsmål og lytte. Der er ikke noget, der får en til at føle sig meget mere hørt, når man stiller spørgsmål til noget, de har sagt, og når man lytter til det, de har sagt. I hvert fald ikke fra min side af. Det må jeg bare sige. Det er virkelig en af mine kerneværdier. Men jeg tror faktisk også, at det er vigtigt i forhold til vores Guds relation, at vi tør at stille Guds spørgsmål. Jesus, når at det her skal i Bibelen, hvad betyder det så? Eller
Jesus, hvad vil du med mig? Og så sætte sig selv i en position, hvor vi lytter til, hvad han har så at svare tilbage. Og ikke bare en snak, hvor vi bare japper. Jeg kender til det her. I do it myself. Men at vi bare lytter og siger, okay Jesus, hvad har du til mig i dag? Eller lytte til de spørgsmål, han giver os. Vi ved også, at Gud han ønsker en relation med os. Fordi han sendte Jesus. Og i næste 16, Gud han sendte sin enebårne søn til os. Så hvad læser vi? Vi læser ikke kun, at han ønsker en relation med os, men vi læser, at han er villig til at give hans egen søn for os, fordi han ønsker sådan en relation med os. Jeg tror ikke, der er nogle af de markante bibelske figurer, du kan nævne over for mig, som ikke har en relation til Jesus. Esajas, profeten, har en relation med Jesus for vilde åbenbaringer. Ezekiel, Jeremias, vilde åbenbaringer. Daniel har en relation til Jesus. Har så meget tillid til Jesus, at han stopper ikke med at prise ham selv, når han får at vide, at han skal stoppe, og at hans liv vil blive taget fra ham. David, obvious one. Samuel, ham der salver David, har en relation til Jesus og en crazy profet. Og læse ind i Samuels historie er virkelig interessant, kan jeg godt anbefale. Josef, Esther, Ruth. Lige nu nævner jeg Gamle Testamente, men det er fordi, jeg er lidt obvious, at disciplene har en relation til Jesus. Maria Magdalene, de kvinder, der fulgte med ham. Skaren har på en eller anden måde en relation til ham. Måske den er bare ikke lige så tæt som dem, der nok er tættere i kredsen med ham. Men det kommer vi jo også ind på, tænker jeg. Men hele Bibelen for mig vidner om en relationær Gud. En Gud, der ønsker din opmærksomhed. Hvorfor er det så, vi nogle gange kan tro, at Jesus ikke ønsker en relation med os? Jeg tror, det er fordi, at vi har det med at se så kritisk på os selv, men ikke på andre. Natalia, hvad mener du med det? Jeg har ikke en gæst, så jeg er nødt til at lege min egen gæst. Hvad mener jeg med det? Jeg mener, at når jeg ser på en af mine veninder, så har jeg det med at se guldet i hende, men jeg ser tit alt det mugne i mig selv. Så jeg kan godt være sådan, hun er så god til det. Men at jeg kigger på mig selv, og så ved jeg alt det lort, jeg har gjort, så jeg føler mig ufortjent. Men hun er selvfølgelig fortjent, fordi jeg ved faktisk ikke alt det, hun har gjort. Men jeg ved alt det, jeg har gjort. Jeg ved alle de tanker, jeg har, men jeg ved det ikke med min veninde eller min ven. Så jeg tror simpelthen bare med det her med, vi har det med at se så kritisk på os selv. Det tror jeg tit gør, at vi ikke føler, at Jesus vil have en relation med os. Fordi vi ser ikke det guld, han ser i os. Jeg tror egentlig også, jeg har sagt det her før. Men når Gud han ser på os, så ser han Jesus i os. Så ja, vi er ufortjent frelsen. Men grundet Jesus, så er vi kaldt fortjent, vi er kaldt værdige, og vi er så elsket af vores skaber og vores frelser og vores herre, kongernes konge, herrenes herre. Han elsker os. Og det er vi kaldt fortjent til, grundet Jesus. Grundet hans offer. Så jeg tror, det har rigtig meget at sige med den måde, vi ser os selv på. Og den identitet, vi kender os selv med. Med det mener jeg, hvis du kender dig selv med den identitet, dine venner eller folk, du ikke kender, taler ind over dig, så kender du dig jo ikke med den identitet, Jesus han ser i dig. Men den identitet, andre ser i dig. Men faktum er, at de ser dig ikke på samme måde, som Jesus gør, fordi de ser ikke Jesus i dig. De ser bare din menneskelige i dig. Og den kommer altid til at være uperfekt. Men fordi vi har Jesus i os, så ændrer det på det hele. Så vi er nødt til at bygge vores identitet på hans identitet. På det, han taler ind over os. Fordi det er sandheden, vejen og livet. Kommer. Så det er der for mig forskellen den er. I når det er, vi ikke føler os værdige i en relation til Jesus. Og når vi forstår, hvorfor vi er værdige. Come on. Jeg har også skrevet ned i mine noter til den her episode, at i det gamle testamente, så læser vi omkring rigtig mange ofringer, der sker. Abraham, som
skal ofre, altså når det er, der sker en eller anden synd, eller et eller andet, man ligesom skal gøre op for, så kostede det et liv. Og det liv var så et dyr. Og det var ligesom måden, man sagde undskyld for den her synd. Ikke? Ligesom vi siger, Jesus, jeg beder bare om din tilgivelse ind over den synd, jeg har gjort. Vil du ikke bare tilgive mig og rense mig for min synd? Eller whatever man siger. I det gamle testamente, så var det med ofringer, man gjorde. Igen, grundet Jesus, så var han det offer, der har gjort, at vi ikke behøves at ofre mere. Jeg har bare skrevet ned i mine noter, at jeg synes, det er meget interessant, at hvis vi levede stadig under gammel lov, og vi skulle ofre noget hver gang vi syndede, ville vi så ikke have meget mere ærefrygt over for synd, end vi har nu. Fordi vi nu har det privilegie og den ære, at vi kan sætte os ved Jesus og bare sige, jeg angrer over for den her synd, jeg har gjort. Men at dengang, så skulle man simpelthen slagte et dyr og brænde det som et offer til Herren. Jeg synes bare, det er meget interessant, at jeg tror faktisk, vi vil have en dybere forståelse af synd, af vores egen synd, hvis det var, vi levede under den lov. Men jeg er glad for, at vi ikke gør, fordi vi nu er lever under hans lov. Men jeg tror bare, det vil give en dybere forståelse for os. Det er en lidt fun fact, det er sådan en lille easter egg til jer, der lytter med. Jeg synes bare, den er værd at tænke på, fordi jeg synes oprigtigt, at det er virkelig interessant og befriende, at vi ikke er under den lov. Okay. Jeg er blevet helt forkølet i den her episode. Jeg var det ikke, før vi begyndte. Det er skønt. Hvordan får man en relation med Jesus? Jeg er blevet så forkølet lige pludselig. Det er helt forfærdeligt. Nå. Hvordan får man en relation med Jesus? Man bruger tid. Ligesom du bygger andre relationer med folk. Med mennesker, med mentorer, med klassekammerater, med kollegaer. Man prioriterer tid. Man prioriterer tid til at få dem til at lære en at kende, men også for dig at lære dem at kende. Det går begge veje. Det er nødt til at gå begge veje. Ellers er det en ulige relation. Og jeg er med på, at vi ikke kan have en lige relation med Jesus, men det er nødt til at være, jeg taler, jeg lytter, så lytter jeg. Jeg taler, jeg lytter. Så hvordan kan vi få en relation med Jesus? Det kan vi gennem tid. Med ham, i hans ord, i lovsang, på ture. Hvis man danser, kan man danse. Hvis man spiller fodbold, kan man spille fodbold med Jesus. Det kan godt være, at det lyder sjovt for nogen, men jeg mener det. Ved at gøre nogle af de her ting, som man vil gøre med andre, men bare gøre dem sammen med Jesus. Og personligt, så her, hvor Gud han virkelig talte mig omkring relation med Jesus, så også fordi jeg havde lige nogle skønne mennesker i mit liv, der åbenbarede nogle ting for mig, eller måske lige satte mig lidt på plads, og det var simpelthen så rart. Og det gjorde bare lige, at jeg var lige nødt til at tage action på det her, nogle af de tanker. Jeg har haft den her idé i lang tid. Nogle måneder, nu tror jeg, at jeg skulle på en shoppedate med Jesus. Det kan godt være, det lyder random, men jeg havde virkelig bare en craving for at være alene, men at være sammen med ham. Og den har jeg jo så næsten lige gjort, og det var en skøn dag. Jeg kommer lige til at fortælle lidt om det. Men i hvert fald, jeg havde lige en uge her, hvor at jeg gik en tur tirsdag og torsdag om dagen. Og længere tur. Den ene dag, så havde jeg ingen musik i ørerne. Hvis man hører mere om sådan noget her, så skal man høre min episode om stilhed. Og i det hele taget, hvis der er 2 episoder, jeg kan anbefale, man lytter til, enten inden eller efter man har lyttet til dem, så er det, hvordan man hører Guds stemme. Og stilhed 2 soloepisoder, også med mig. Men det er simpelthen, fordi de kobler så meget på det her emne. Så hvis der er noget af det her, hvor man tænker, jeg ved ikke engang, hvordan man hører Guds stemme. Jeg har en hel episode om det. Lyt til den. Den hedder, hvordan man hører Gud tale. Eller Guds stemme. En af dem. Så har jeg en, der hedder stilhed. Ja,
Nå, men i hvert fald, jeg gik tur med min hund, og så bare ingen musik i ørerne. Jeg beder sådan en bøn, når jeg går en tur. Og jeg bare siger, Jesus, alle mine tanker, alle mine frustrationer, alt min sorg, al min glæde, al min pris, al min ære, den går til dig i den her tur. Men du bare hjælpe mig med at få styr på min hoved, få styr på mine tanker. Må hver løgn, der bliver talt eller bliver tænkt, Jesus, må du erstatte med en sandhed. Og med det her bare blive en tur, Jesus, hvor jeg kan forstå dit hjerte for mig mere. Det er sådan en bøn, jeg beder. Og så går jeg bare. Og så tillader jeg mig selv at bare tænke. Og sender alle mine tanker til Jesus, tænker højt til Jesus, fortæller ham nogle ting, jeg synes er meget hårde, beslutninger, jeg skal tage, og dø. Så jeg går simpelthen en tur med Jesus. Det gør jeg så 2 af de her dage. Og så om fredagen, så havde jeg besluttet mig for at grunde den her samtale, jeg havde med nogen, at jeg var nødt til at tage action på den her tanke, jeg havde haft nu i noget tid, om at tage en date med Jesus. Så jeg gjorde det. Jeg tog en date med Jesus. Jeg var afsted i 4,5 timer, tror jeg, hvor jeg bare tog ind til Aarhus Midtby for mig selv. Ingen musik i ørerne. Gav Jesus dagen. Tog ud og shoppede. Kiggede på ting. Købte en kop. En Helligånds kop, kalder jeg den. If you know, you know. Og ellers så var jeg det hele taget bare ude og prøvede at gøre ting, jeg havde lyst til, og ting, jeg oplevede, jeg skulle gøre. Så jeg købte min søster en gave, og det var bare så befriende. Der var et tidspunkt, jeg køber en hembærsnit, for jeg er en hembærsnit girl. Jeg købte en kop kaffe, det ved man godt, jeg er en kaffe girl. Og så sad jeg ude ved havet. Så sad jeg bare og kiggede, og så begyndte jeg at læse min bog, jeg er i gang med, der hedder The True Nature of God. Mega spændende bog. Men så sad jeg der simpelthen bare, og alle mine tanker, og alt sådan noget, det var som om, jeg bare fandt ro. Altså sådan de sidste par dage, når jeg havde gået en tur, eller når jeg havde brugt tid med Jesus, fløj mine tanker bare alle mulige steder hen, nogle ret seriøse steder hen, og så nogle dybe, og så overfladiske, og det hele. Men lige her, der fandt jeg bare ro. På den her date fandt jeg bare ro. Og kunne bare mærke, at jeg har beskrevet det til folk som sådan en mild glæde. Sådan en virkelig dyb glæde, men det er ikke sådan, at jeg gik rundt og sådan et kæmpe smil. Men at jeg bare havde vidstheden og sikkerheden i be still and know that I am God. Hvilket havde været meget det skriftsted, Gud havde talt til mig. Det er lidt omkring, hvordan min relation så ud med Gud for tiden. Med at han har virkelig kaldet mig til at bruge tid med ham på andre måder, end det jeg er vant til. Ikke den der rutinetid, men at sætte mig selv i nogle situationer, hvor jeg bare kan bruge tid med ham, ligesom jeg vil bruge tid med alle andre. Jeg overvejer kraftigt, og jeg burde egentlig nok bare. Men om jeg skal tage på Jesus date 1 gang i måneden, lidt ligesom jeg gjorde her, det behøver ikke altid være en shoppetur, det tror jeg bliver dyrt for mig. Men bare i det hele taget tage ud med Jesus, blive bedre til det. Fordi det er også mærkeligt, når man ikke har gjort det så mange gange før, man skal lige vende sig til det. Og altid noget. Men for mig er en relation med Jesus, det er ikke kun at sidde og læse min bibel. For mig er relation med Jesus at male. En tegning, lige selvom jeg er mega dårlig til at tegne, så her den anden dag, så sad jeg tegnet med Jesus. Fordi det havde jeg bare oplevelsen af, at jeg skulle gøre. Og det har jeg ikke gjort mange gange, fordi at jeg synes ikke selv, at jeg skulle til at tegne. Men det er jo lige meget. Jeg skulle bare sidde og tegne, hvad jeg følte, Jesus sådan talte over mig, eller gav mig billeder. Det kan også være at læse en bog. Læse Bibelen, synge lovsang, gå en tur. Og sådan noget, jeg siger bare, at vi er nødt til ikke at limite ham til kun, jeg er kun sammen med Jesus, og har en relation med Jesus, når jeg beder, eller når jeg læser Bibelen. Nej, men det kan også være, når man løber, når man træner, når man ser en film. Det kan det sagtens invitere ham ind i de her situationer. Vi gør det sammen med ham, og vi gør det for uden ham. Jeg har været nødt til at gøre alt det her med at træde ind i en mere intentionel, kan man måske også kalde det, relation med Jesus, fordi jeg har druknet mig selv i de vildeste planer for tiden. Altså travlhed. Wow. Jeg sagde sådan til mig selv, det havde en veninde, der sagde til mig her den dag, hun var sådan, hvordan går det med din nytårsforsæt med, at du ikke er så travl i 26, men du har mere tid? Og så er jeg sådan, jeg tror aldrig, jeg har været mere travl i mit liv,
end jeg har været hele 26. Så den er ikke lige gået så godt. Hvis ikke man kan fornemme det. Jeg har stadig tid til at gå op for det. Ja. Men i hvert fald, så snakker vi bare om det her, og det har virkelig gjort, at min tid med Jesus har været meget mere struktureret, end den har haft tid til at måske tage den form, den har haft brug for. Med at gå en tur, med at dø. Det er jo ikke, fordi jeg siger, at være travl er en dårlig ting. Jeg siger bare, når vi erstatter travlhed med skriftstedet, be still and know that I am God, så mangler vi den del. Jeg tror, noget af det, der i hvert fald i mit liv har gjort, at min relation til Jesus måske ikke altid har været lige så tæt, det har været travlhed. Jeg har fyldt mig selv med planer, jeg har fyldt mig selv med, og det kan godt være, det er Jesus planer, og det er Jesus ting, men ja, det er nødt til at komme fra et sted. Altså min tjeneste, om du kan ikke give noget, du ikke har. Altså det er nødt til at komme fra et sted af tid med ham, og tid foran hans fødder, forståelse af, hvem han er, og alt sådan noget, og ikke bare travle planer og men bare en tid med ham. Jeg tror også, det er, når vi falder tilbage i nogle ting. Falder tilbage i gamle rivaner, eller synd, eller tankemønstre, eller et eller andet. Så har vi det med at skubbe Jesus til siden, men faktum er, at han har jo bare lyst til at holde os tæt. Lige meget hvad vi gør, det er os, der føler os ufortjent og ukvalificeret. Og han er sådan, jamen prøv nu lige. Jeg døde på det der kors, fordi jeg ville se dig som kvalificeret. Ikke fordi du hele tiden skulle ukvalificere dig selv. Så det tror jeg er nogle af de ting, der gør, at vi har det med at skubbe Jesus væk og sige, jeg har enten ikke tid til dig, eller jeg føler mig ikke værdig af dig. Og det er jo en løgn, vil jeg bare lige sige. Hvis du er travl, og du har druknet særlige planer, må jeg bare anbefale dig at finde hans hvile. Fordi når du finder hans hvile, jeg har jo gjort det her med, at jeg holder sabbat om mandagen, og det er blevet sådan min yndlingsdag, så havde jeg lige en måned, hvor jeg ikke holdt sabbat. Og I know that's bad, selvom jeg er sådan lidt for og mod mine undskyldninger, fordi at jeg mener jo, at sabbaten er vigtig, men jeg havde lejr, planlægning og og så var der lejr, og så kunne man overhovedet ikke holde en sabbat der, og alt sådan noget. Så har jeg ikke lige holdt min sabbat lige så heldig, som jeg burde, og det er bare så vigtigt, den der hvile, vi kan få, om det er sabbat i en hel dag, eller om det er 4 timer, 2 timer, du sætter af til bare at gøre det, du. Jeg laver snart en episode om sabbat, så bare rolig, guys. Jeg har fundet personen og steder og tidspunkter og det hele. Men jeg siger bare, det er så vigtigt for os at finde og vide, at når der står i Bibelen, be still, vær stille og vid, jeg er Gud, så er vi nødt til at være stille. Og ikke stresse os. Og når du føler dig ukvalificeret og ufortjent, så læs Bibelen, læs evangelierne og forstå, at han ser dig som værdig, så værdig, at han sendte hans enebårne søn for os. Hvordan håndterer vi hårde eller tørre perioder med Jesus? Jeg tror simpelthen koden mange gange, da vi oplever tørke eller årtider, det er selvdisciplin. Selvdisciplin. Lad mig lige se, om jeg kan finde Galaterbrevet 5. Fordi det har jeg lige lyst til at finde nu. Jeg synes tit, jeg har citeret Galaterbrevet faktisk for os her på den. Men det er fordi, det er sådan et godt brev. Hvis ikke man læser Galaterbrevet, please læs Galaterbrevet. Det er fordi, der i Galaterbrevet 5, så står der omkring åndens frugter. Og lad mig bare lige læse åndens frugter op. Fordi at jeg tror, at åndens frugter er koden til at bevare en brand og ikke falde i tørke. Men åndens frugter, det står i vers 22. Men åndens frugter er kærlighed, glæde, fred, tålmodighed, venlighed, godhed, trofasthed, mildhed og selvbeherskelse. Selvbeherskelse og selvdisciplin går lidt hånd i hånd. Lidt hånd i hånd, vil jeg bare lige sige. Med emphasis on lidt. Og jeg tror, når det er, vi sætter os selv
i en situation, hvor at vores selvdisciplin er at... Nej, hvordan forklarer jeg lige det her? Okay, jeg har lavet en Instagram-post her for ikke så lang tid siden, hvor at det har ligesom været... Det er fordi, der er mange ting i mit liv, der bare har været fuldkommen kaos. Jeg tror egentlig også, det er en af årsagen til, at jeg har druknet mig selv i planer. Men at jeg bare gang på gang har oplevet, at Gud han sagde til mig, you choose how to respond. Du vælger, hvordan du responderer. Fordi vi kan ikke altid kontrollere, hvad der sker i verden omkring os. Vi kan ikke altid bestemme, hvad folk siger til os, hvad folk de gør mod os, hvad der sker omkring os. Men vi vælger, hvordan vi responderer på det, der sker. Vil jeg vælge at respondere i bare at grave mig ind i et hul af bitterhed? Eller vil jeg vælge at huske på, at han er større end alt, der sker, og at det, der kommer til at løfte mig op i sidste ende, det er ham, og ikke noget andet. Og han er den, der varer ved, ikke mine omstændigheder, men han er trofast, og han er god, og hans trofasthed varer til evig tid. Jeg tror, det er en nøgle. At vælge, hvordan vi responderer. Men at vælge, hvordan vi responderer, handler om selvdisciplin. Det handler om at disciplinere dig selv til, at ja, det er okay at sørge, når der sker dårlige ting i dit liv. Det er så okay. Det er okay at være ked af det. Jesus græd. Det er okay at være sur. Der står, bliv blot sur, men synd ikke. Det står der i Bibelen. Vi må gerne blive sur, men ikke synd. Der er forskel. Vi må gerne gå igennem følelserne. Vi er bare nødt til at huske på, at hvis ikke mine følelser går til ham, men de går til at søge anerkendelse, de går til at søge kærlighed herude af, men ikke heroppe af, så får vi ikke det resultat, vi ønsker. Så kigger vi på folk og tænker, hvordan kan det være, at den her person har det så godt? Det er fordi, de responderede på en anden måde. Vi vælger så meget, hvordan det er, vi selv responderer og reagerer på det, der sker. Og så vil jeg sige, at når det er tørt, så venner, der kan tale liv og identitet ind over dig, og i det hele taget venner, der fortæller dig sandheden. Venner, der fortæller dig sandheden, er guld værd. Hvis du har en ven, der fortæller dig sandheden, selvfølgelig med kærlighed. Kærlighed og ærlighed, jeg har hørt mig snakke om det før. Men det er guld. Altså når du får sådan en ven, der elsker dig så meget, at de fortæller dig, når de mener, at det du gør ikke er en god idé. Det er guld. Det er absolut guld. Når jeg har folk i mit liv, der sætter mig og fortæller mig, at de observerer de her ting, der sker i mit liv, så føler jeg mig mere elsket, end jeg gør med folk, der bare siger, yeah, come on girl, go for it. Altså jeg føler mig meget mere elsket, når du fortæller mig, at du mener, at jeg sejler. End når du mener, at jeg gør det mega godt, når mit liv falder sammen. Det er for mig ægte kærlighed. Når du tør være ærlig over for mig. Så når tingene føles tørre, vælg, hvordan du responderer. Og sørg for, at den kreds, du er i, hjælper dig til at påminde om, hvordan du bør respondere. Og så er det folk, der beder for dig, selvfølgelig. Hvordan finder vi tilbage til Jesus, hvis han har føles langt væk? Det gør vi ved at søge ham. Der står søg, at du skal finde, bank på, at der skal lukkes op. Søg ham. Fordi faktum er, at han er stadig i samme distance, som han var før. Det er bare dig, der har trukket dig. Altså hvis vi siger, at han sidder herovre ved mit skilt, så er det mig, der skubber mig væk. Det er ikke ham, der skubber sig væk. Det er mig. Så kom tilbage til ham. Bed om tilgivelse. Bed om, at hans kærlighed bare må omfavne dig. Brug tid i hans ord. Brug tid i den hobby, du har. Hvis din hobby er til billeder, fotografering, hvad hedder det? Jeg elsker, at det er en af mine hobbyer, men jeg kan ikke engang huske, hvad det hedder. Tag billeder med sådan kamera, eller vlogge, eller et eller andet. Inviter Jesus med ind i det. Fordi du kommer til at gøre det på en helt anden måde, når han gør en meget bedre måde. Prøv at når jeg inviterede Jesus ind til at lære mig at spille klaver, så spillede jeg klaver meget bedre, end jeg gjorde før.
Samme med sang, samme med podcast, samme med billeder, samme med redigering. Det handler alt sammen om at invitere ham med ind i det. Så når vi føler os langt væk fra Jesus, så find ham igen. Søg tilbage. Forstå, at du kommer aldrig til at være god nok. Og det er det mest befriende nyheder, man kan få at vide. Fordi det betyder, at vi skal stoppe med at prøve. Men at vi skal altid... Altså det betyder ikke, at vi skal stoppe med at synde. Eller at vi skal blive ved med at synde. Det betyder stadig, at vi skal stoppe med at synde, men vi skal også huske at have en forståelse af, at vi kommer aldrig til at blive perfekte. Men jeg under ham og under mig selv og gør mit bedste for bare at løbe efter ham. Jeg håber, det giver mening. Og jeg ikke kommer af forkert. Jeg mener ikke, at man skal blive ved med at synde. Jeg mener, at man skal slet ikke for synd. Så hvis det var sådan, det kom forbi, så er det ikke det, jeg mente. Nu kan jeg lige se her. Okay. Så. Når vi har en relation med Jesus, så ændrer det måden, vi kigger på folk på. Det ændrer på måden, vi arbejder med sorg, med bitterhed, med jalousi, med det hele, fordi det stammer ud fra et sted, der ikke er verdslig, men der er guddommelig. Så hvis Jesus han er din nummer 1, hvis ikke han er, så vil jeg udfordre dig til at kigge i dit liv og finde ud af, hvad placeringen er i dit liv. Hvem er din nummer 1? Hvem sætter du højst? Og så prøv lige at bruge mere tid med Jesus, end du bruger med den person. For at få ham tilbage på pladsen, hvor han fortjener at være. Men når vi har Jesus på førstepladsen, så ændrer det måden, når jeg sørger, eller der er sket noget i mit liv, som gør ondt. Så noget af det første, jeg prøver at gøre, når nogen har gjort mig ondt, det er at sige, Jesus, jeg tilgiver dem, for at få mig til at føle det. Og jeg har ikke lyst til at holde det mod dem, Jesus, så jeg tilgiver dem for den sorg, det har bragt i mit liv, for det smerte, det har bragt mig. Det ændrer måden. Og så kan man altid bede bønnen, den anbefaler jeg meget at bede, hvor man siger, Jesus, lad mig bare se dem med dine øjne, og med den forståelse, du har af deres liv. Så det er, jeg ikke ser dem med øjnene af min sorg og min smerte, men jeg ser dem med de øjne, som du kigger på dem med. For det ændrer måden, vi kigger på dem, det ændrer måden, vi taler om dem. Og alt sådan noget. Så en relation med Jesus gør, at du kigger på andre anderledes, men du kigger også på dine verdslige omgivelser anderledes. Du kigger på beslutninger anderledes. Du kigger på dem med en forståelse af en vidsthed af, at hvis Jesus åbnede den her dør, så er det den, jeg træder ind af. Men Jesus, må du bare lukke de døre, som skal lukkes. Må du åbne de døre, der skal åbnes. Vi går ikke alene. Der er det her billede, der er nogen, der har med... Ja, der er sikkert nogen af jer, der har hørt det før med, at der var sådan en, der så et fodtrin i sandet. Men det var kun et sæt fodtrin. Men det var, fordi Jesus han bar os. Vi ligesom går sammen. Jeg tror egentlig også for mig lidt, at det er det her med, at vi bare går hånd i hånd. Altså vi går sammen. Vi går ikke alene, men vi har altid en med os. Og hvordan gør man tid med Jesus til en naturlig del af sin hverdag? Inviter ham ind i de naturlige dele af din hverdag. Inviter ham på date, hvor I bare render rundt, shopper, drikker en kop kaffe, matcha, hvad end man drikker. Brug tid med ham. Gå en tur. Inviter ham ind i dine hobbyer, inviter ham ind i din dag, inviter ham ind i alle de her små omstændigheder. Det behøver ikke være et eller andet, Herre, min Gud, min skaber, og sådan noget altid. Men der var en, jeg tror Smith Wigglesworth, en gammel evangelist, som sagde, at han beder aldrig en halv time. Altså sådan, nu beder jeg meget konsekvent i en halv time, men der går aldrig 5 minutter, hvor han ikke beder. Med det så mener jeg bare det her med små bønner indimellem samtaler med Jesus. Ikke at stoppe samtalen, men bare være sådan, Jesus, tak fordi jeg kan få mad i dag. Så kan det være, at man lige går udenfor. Jesus, tak fordi der er sol egentlig. Jesus, hvad synes du om den sol, der er der i dag? Altså det her med at gøre det til sådan en casual ting, og ikke altid en højhellig ting. Ja, det er vigtigt at bede, og det er vigtigt at bruge tid med Jesus, men det her med at invitere ham ind i alle de små dele af din hverdag, gør, at jeres relation føles mere naturlig. Hope that makes sense. Og hvordan bliver man mere bevidst om hans nærvær i hverdagen? Det gør man ved bare at blive mere bevidst om ham. Ved at altid have ham i bagtanken. Jeg havde en samtale, hvor jeg sad bare og skrev med en, og så skrev vi omkring det her med at male og tegne
for Herren, for Jesus. Og lige pludselig så mærkede den person, jeg skrev med, mærkede bare virkelig Jesus, og jeg kunne bare mærke den her glæde. Jeg sad bare og smilte under hele vores besked, så var jeg sådan, hvis jeg husker i 2 sekunder at være bevidst om Herren, så ved jeg, at det var hans nærvær, der rørte mig. Det var hans glæde, der rørte mig og sagde, ej, jeg vil elske, hvis du tegnede for mig. Det var den der lidt barnlige ting, der lige ramte mig. Jeg sad i hvert fald om aftenen den dag, og så begyndte jeg at sidde og tegne. Jeg blev bare så glad. Så jeg tror, måden vi bliver mere bevidst om hans hverdag, er ved at blive mere bevidst om, at han er med os i alt, vi laver i vores hverdag. Ja. Det her, det er det grundlæggende af episoden. Inden det er, man stopper episoden, så vil jeg bare lige sige her lige nogle spørgsmål til eftertanke til dig, som du bare lige kan tænke over og lige spørge, okay, ja, hvad er det egentlig, Jesus, du siger her? For I ved, hvordan jeg slutter af med, hvad vil du sige til Men jeg vil gerne lige slutte af med nogle spørgsmål i stedet, som du bare lige kan tænke over for dig selv. Og så runder jeg episoden af. Okay, hvordan ser din relation med ham ærligt talt ud i dag? Hvordan ser din relation med ham ærligt talt ud i dag? Kan du lige tænke lidt over? God, dårlig, midt imellem, forfærdelig, helt gennem fantastisk. Wow, han er min bedste ven. Eller hvordan ser den ud? Næste spørgsmål. Hvad længes du efter i din relation med Jesus? Længes du efter mere nærvær, kærlighed, forståelse? Bliv sat på plads? En far? En ven? En skaber? En frelser? Forsoner? Hvad længes du efter i din relation med Jesus? Tænk over den også. Næste. Hvad kunne være dit næste skridt imod større nærhed? Læser den op igen. Hvad kunne være dit næste skridt mod større nærhed? Kunne det være tid? Prioritere tid med ham. Sæt dag i din kalender. Kunne det være stilhed? Kunne det være at prøve noget nyt, du ikke turde at prøve før? Kunne det være at træde ud på nogle områder, du føler dig ukvalificeret? Kunne det være at blive mere bevidst om ham i din hverdag og hans berøring? Kunne det være at lytte og stille spørgsmål? Hvad kunne det være? Hvad kunne være dit næste skridt imod større nærhed? Og sidste spørgsmål. Hvis Jesus stod foran dig lige nu, hvad ville du sige til ham? Vil du sige, Jesus, jeg elsker dig? Vil du sige, Jesus, jeg forstår ikke, hvorfor jeg står i det, jeg står i? Vil du sige, Jesus, hvorfor skulle det her ske? Jesus, hvad er planen for mit liv? Hvad det? Og så stil ham det spørgsmål oprigtigt. Hør, hvad han siger. Hvis Jesus stod foran dig lige nu, hvad vil du så sige til ham? Det er ligesom min afsluttende spørgsmål, og jeg håber, I har fået noget godt ud af den her episode. Jeg har i hvert fald hygget mig i den her episode, må jeg faktisk lige sige. Ja, og så tænker jeg, at i næste uge, så laver vi noget bibellæsning. Igen. Hvad det lige bliver. Måske bliver det Galaterbrevet. Low-key Galaterbrevet er godt. I don't know. Det finder vi ud af, at jeg snakker lige med Jesus om, hvad vi skal lave. Men jeg tænker, det bliver noget bibellæsning. Og så kommer vi tilbage med en episode omkring, det skal jeg ikke afsløre for jer, med en skøn gæst på. Og vi skal snakke om lidt sjovt Gen Z-emne. Jeg håber, I har en velsignet dag, velsignet uge. Hvornår inden du ser det her, så håber jeg, at du ved, at Jesus han elsker dig. Og at han er med dig. Og så ses vi næste uge på Det Kan Noget podcast.